Hej 6. klasse. Nu er det blevet fredag, og den matematik, I skal lave i dag, kommer fra jeres koloritbog. Og det er side 92. På side 92 er der en opgave, der handler om morgenmad. Og hvis I tænker, det kan jeg bare gå i gang med, så kan I bare gå i gang med den. Der er dog lige den lille ting, at I skal være opmærksom på, at opgave 1 handler om at læse en artikel på kopiark 16. Og det kopiark, det er nederst på den side, hvor matematikskemaet er. Godt. Til jer, der gerne lige vil have lidt hjælp til at komme i gang, så følg med her. Først og fremmest, så skal I bruge en oversigt her, et oversigt over morgenmadsprodukter, og hvor meget sukker der er i dem. Guldkorn er der 49 gram sukker i. Men det er altså, hvis man tager 100 gram af morgenmaden, der er 49 gram sukker. Altså ikke, hvis man tager hele pakken. Det er lidt vigtigt at være opmærksom på. For lidt senere, der står her et eller andet med, at det er 50 gram, man regner som det, man spiser ad gangen. Og altså ikke 100 gram, så der er noget, man skal lige være opmærksom på. Her, jeg vil lige fortælle jer lidt om, hvordan man kan hjælpe sig selv, hvis man har svært ved at bevare overblikket over, om man skal gange, eller om man skal dividere, eller plus eller minus for den sags skyld. Her er der så nemlig en opgave. En teskefuld sukker vejer ca. 4,5 gram. Og en teskefuld sukker, det er jo sådan en her, det er en teske, kan I se, det står lige der, hvis I, ja, det kan man nok godt lige få med. Det er altså 5 milliliter. Den skulle veje 4,5 gram. Og så skal man bruge tabellen her øverst. Godt. Hvor mange teskefulde sukker svarer sukkerindholdet i 100 gram af de forskellige morgenmadsprodukter til? Lad os prøve at tage den øverste. Guldkorn. 100 gram guldkorn har 49 gram sukker. Jeg har prøvet at lave det her. Kan I se? Jeg har taget 49 gram sukker der. Og det, der så er pointen her, det er, hvor mange teskefulde er det så, hvis nu man har svært ved at overskue, om det er plus minus gang eller det der. Hvad skal jeg gøre? Så skal jeg tage 1 teskefuld. Skal jeg tage 1 teskefuld til, hælde op der. Og så vil man kunne se, at det, jeg skal, det er jo faktisk at dividere. Det er jo det, man gør, når man dividerer. Nu er det ikke altid, man kan regne ud at tage tingene og stille op med sukker, og jeg skal komme efter jer. Men så kan man prøve at tegne det. Man kan sige, jamen jeg skulle regne ud, hvor mange teske der er i noget sukker. Så tegner jeg sukkeret her, og så tegner jeg teskeen her. Og så forestiller jeg mig, at jeg tager 1 teske, og 2 teske, og 3, og 4, og 5, og så videre. Og så kan det være, at jeg inde i mit hoved godt kan se, hov, men det jeg gør, det er jo at dividere. Godt. Det var det. Og det kan I også gøre med de andre, for der er faktisk mange opgaver, hvor I skal holde øje med rigtig mange ting. I skal holde øje med, at det her det er per 100 gram, og så skal I lige pludselig lave det om til en portion. Hvad er det så? Det kan man også lige tegne, hov, så skal jeg kun tage det halve. Og så er der den her nede, hvor det er en hel pakke. Hvor meget sukker der så er i den. Og hvor mange teskefulde er der i den, skal jeg så gange dividere, og jeg skal komme efter igen. Godt. Jeg håber, I kan bruge den her lille introduktion til opgaven til at komme i gang med den. God fornøjelse. Og så ses vi.